Lad os alle bede. Herre, hvor er det forunderligt, at du har givet os dit ord. Sandhedens evige ord, som skinner ind i vores hjerter. Afdækker al vores nød og elendighed. Men samtidig skinner ind og bærer Jesus ind. Så du, vor dyrebare frelser, tager bolig i os. Herre, vi lover dig derfor. Det forunderlige liv med dig. Troens liv, evighedens liv. Og nu beder vi om, at du vil drage os nærmere dig. Og du vil åbne vores øjne for rigdommen i dig. Og den uforskyldte frelse. Giv os det i dit navn. Amen. Vi skal høre det hellige evangelium til første søndag efter Trinitatis, som efter den første tekstrække, så skrevet hos evangelisten Lukas kapitel 16, vers 19-31. Jesus sagde, der var en rig mand, som klædte sig i purpur og fint linned, og hver dag levede i fest og pragt. Men en fattig mand ved navn Lazarus lå ved hans port, fuld af sår, og ønskede kun at spise sig med i det, der faldt fra den rige spor, og hundene kom til med og slikkede hans sår. Så døde den fattige, og han blev af englene båret hen i Abrahams skød. Også den rige døde og blev begravet. Da han slog øjnene op i dødsriget, hvor han pintes, ser han Abraham langt borte og Lazarus i hans skød. Fader Abraham, råbte han, forbarm dig over mig og send Lazarus, så han kan døbe spidsen af sine fingre i vand og læske min tunge, for jeg pines i disse lure. Men Abraham svarede, barn, husk på, at du fik dit gode, mens du levede, og Lazarus på samme måde det onde. Nu trøstes han her, mens du pines. Desuden er der lagt en dyb kløft mellem os og jer, for at de, som vil herfra over til jer, ikke skal kunne det, og de heller ikke skal komme over til os derfra. Da sagde han, så beder jeg dig, fader, at du vil sende ham til min fars hus, for jeg har 5 brødre, for at han kan advare dem, så ikke også de kommer til dette pinested. Men Abraham svarede, de har Moses og profeterne. Dem kan de høre. Nej, fader Abraham, sagde han, men kommer der en til dem fra de døde, vil de omvende sig? Abraham svarede, hvis de ikke hører Moses og profeterne, vil de heller ikke lade sig overbevise, selvom en står op fra de døde. Amen. Jeg ved ikke, hvordan du har det med denne tekst. For mig er det en tekst, der fylder mig med en angst. Selvom jeg har læst den mange gange, og også prædiket over den flere gange, så kommer den ind over mig. Og den lægger en ting ind i mit hjerte. Der er et sted, du ikke må ende. Det er der, hvor den rige mand endte. Det sted, hvor han pintes, og vi hører, at den lidelse, han har, den er så stor. Så han ønsker, at Lazarus skal komme over og med spidsen af sin finger i vand læske hans tunge, for han pines i disse lure.
Hvad er fortabelsen? Hvad er helvede? Det er det her. Kan du finde et udtryk, der i virkeligheden er stærkere end det her? Og så når vi tænker på, at her taler om evighed, og så er der tale om, at der er et svælg, hvor man ikke kan komme over. Der er noget, der er endegyldigt. Der er noget, der er absolut. Der er noget, der ikke kan ændres. Og det er fortabelsen. Den kan ikke ændres. Der er nogen, der taler om helvedes prædikanter. Jeg kender den største. Det er Jesus. Ingen taler om helvede. For ingen kan tale om helvede med den alvor, han gør det. Og han gør det i dag. Han gør det her. Lægger det ind, sådan at jeg roligt kan sige til hver af jer, hvis du har læst denne tekst og ikke bliver bange for at gå fortabt, så er der noget, du ikke har forstået i den. Den lægger det ind over os. Og så er der mange, der kan sige, men vi skal ikke true med helvede, og det er ikke det, vi skal true med. Så vil jeg spørge dig om en ting. Er det at true og fortælle virkeligheden? Er realiteterne trusler? Og først og fremmest, er realiteterne i nådetiden trusler? Det er den stærkeste indbydelse til at blive frelst. Du skal frelses af en grund, for at undgå det, der står her. En evighed under det. Det er så forfærdeligt, så vi man kan sige til sig selv og sige til Gud, du må gøre ved mig, hvad du vil. Absolut alt, hvad du vil. Der er bare én ting, der måske. Jeg skal frelses. Jeg må blive frelst. For jeg magter ikke at bære det at gå fortabt. Du skal begynde ved dig selv. Det gjorde Paulus. At ikke jeg, der har prædiket for andre, selv skal blive forkastet. Begynd der. Så er der også med til at bestemme din kærlighed til de mange ufrelste, som du skal have med dig til himlen. Så er der nogen, der i denne tekst siger, det er en mærkelig tekst, for det er sådan, at han er rig her og fattig der, han er fattig her og rig der. Det er jo fordi, de ikke læser teksten grundigt. For der er nemlig to steder i teksten, som er meget vigtige at lægge mærke til. Det er det udtryk, du fik dit gode her. Det betyder, du fik det, der tilfredsstillede dig her på jorden. I det jordiske. Men det fik Lazarus ikke. Han fik ikke det, der kunne tilfredsstille hans sjæl her. Og det var hans lykke. Der er mange, der siger, at vi skal passe på, at det ikke bliver for stærkt med syndenøden. Og det er ved jeg godt, at jeg vil sige det på den måde, at når jeg hører det, så tænker jeg, at der er det sande i det, at det jo ikke er syndenøden, der frelser os. Men hvor er det godt at sige det? Jeg får det onde her. Og hvad er det onde? Det er erkendelsen af mig selv. Af min fortabte tilstand. Det har jeg fået her. Og Gud skal inderligt tak for det. For hvorfor? Der begyndte jeg at søge frelse. Sådan var det. Da jeg blev klar over, hvordan det var med min sjæl, så kom ønsket
om frelse ind over mig. Blev livet så vidunderligt lykkelig som kristen? Der vil jeg sige, både og. Der er en salighed og en lykke i det at høre Jesus til og vandre med ham, som ord ikke kan beskrive. Det er altså. Men der er også en smerte. Over sig selv. Og andre. Og også ved at leve i de vilkår, som er i denne syndens og dødens verden. Dem er en kristen jo også del i. Så den smerte er der også. Og den fritager Jesus dig fra her på jord. Men samtidig skænker han dig den ubeskrivelige lykke, som du har sunget om i salmen Ængstet Hjerte. Op af din smerte, kan du da glemme, så rent hvad du har. Frelserens venskab, nåde bekendtskab, endnu han lever og er, som han var. Det er da lykke. En lykke, som intet jordisk kan give dig. Det er det vidunderlige ved det at være frelst. Så vil jeg sige lidt om det, som den rige mand siger til Lazarus. Han har fået omsorg. Han er selv fortabt, men har fået omsorg for, at 5 brødre ikke skal gå fortabt. Det er også tankevækkende. Og der er åbenbart meget, man får, men det er for sent. Men han får det. Jeg tænker på, om fortabelsens smerte også, det er jeg sikker på, den indebærer faktisk, erkendelsen af, at jeg ligger her som en, der har haft en frelser, der har sonet og båret al min synd. Sådan er det jo. På en mærkelig måde, så gælder det fuldbragte værk alle. Så vil jeg sige, at jeg lever i helvede med et fuldbragt værk. Ja! Alle dem, der tog imod ham, gav han magt til at blive Guds børn. Det ligger jo i det. Og det ligger i det, som han selv siger om brødrene. Hvad er det, de trænger til? Nej, fader Abraham, sagde han, men kommer der en til dem fra de døde, vil de omvende sig. Det skal du lægge mærke til. Han er klar over en ting. Hvorfor er du her? Fordi jeg aldrig blev omvendt. Jeg er her ikke, fordi der ikke er betalt for mig, men jeg er her, fordi jeg ikke er omvendt. De skal omvende sig. Og der kan jeg ikke lade være med at tænke på, at jeg for mange år siden var i kirke ude i Hellerup Lund. Og der talte Nyum Nielsen over den her tekst. Og der sagde han, at jeg er ikke helt sikker på, sagde han, at det var så dårligt at ligge netop ved denne rige mands bord. Det er jeg ikke så sikker på, sagde han. Og det kom jeg til at tænke på. Måske er det ikke helt tilfældigt, at han er netop der. For der faldt noget fra hans bord. Det tror jeg, det har gjort. Og når den fattige mand siger, jeg ønsker kun at få det, der falder fra den rige bord, så tror jeg, der også ligger deri, at det betyder så meget for mig, så jeg er tilfreds med at være her. Jeg har det ikke godt, for jeg er sår, og hundene kommer og slikker. Men det at være her ved den rige bord, det er nu ikke det værste på jorden. Så tænker jeg, at hvis den rige mand nu havde sagt, det kunne han jo godt, for han havde mange penge, jeg vil nu tage mig af Lazarus. Jeg vil se og sørge for, at han får et sted at bo. Og jeg vil også større for, at han får noget mad.
Og jeg vil også sørge for, at han kommer, der kommer en læge til ham og tilser ham, om vi ikke kan få ham op. Var han så blevet frelst? Aldrig. Hvorfor ikke? Det var han ikke, fordi den, der har synd, dør i synd. I skal dø i jeres synder, hvis I ikke tror, at jeg er den, jeg er, siger Jesus. Så dør man i sin synd, hvor god man end har været ved en Lazarus. Det er sådan, at vi må ind, vi må omvendes ind i troens liv med Jesus for at blive frelst. Det står der da på side efter side i denne bog. Og det er godt at få det ind. Jeg tænker, at det underlige med skole, skolereformer og ting og sager, man er meget optaget af. Og så kan man jo ikke lade være med at tænke på sin egen skole, sin egen folkeskole. For jeg gik i en ganske almindelig folkeskole, der var ikke mange kristne friskoler dengang. Der var det godt nok noget anderledes i Danmark, end det er i dag. Og noget af det, jeg har lært, det har været til stor åndelig velsignelse for mig senere i livet, i sådan en almindelig skole. For der lærte jeg også nogle gode salmer, og en af dem vil jeg tage et vers frem for. Du, Herre Krist, min frelser æst. Det kan man jo ikke sige i dag, for de ved ikke, hvad æst betyder i dag. Men vi andre børn kunne godt finde ud af, at det må være noget med, at man er det. Du, Herre Krist, min frelser, du er min frelser. Og så tænker jeg, hvor er det vidunderligt, at jeg i mit hjerte har oplevet det forunderlige og sige ja til det. Så var jeg frelst. Første gang, jeg sagde ja til det, Jesus. Du er min frelser. Hjertet ja. Du er min frelser, Jesus. Man er jo så lykkelig. Og det bliver jeg igen og igen, hver gang jeg siger det. Jesus, du er min frelser. Og det er ikke bare mig, der siger det. Det er også Helligånden, der siger det. For det underlige er, der stod så dejligt i den gamle oversættelse hos Jeremias. Omvend mig her, så bliver jeg omvendt. Og noget af det oplever man netop i det, at Jesus kommer og siger, jeg er din frelser. Og så siger du bare ja. Og så er du omvendt. Det er jo det mest ubegribelige, at det er så enkelt. Du, Herre Krist, min frelser æst. Jeg har en frelser. Jeg har tidligere nævnt for jer, udefra, da jeg i 99 var i Peru og talte med en af missionærerne. De var to, der tog ud til stranden, og så var der en, der tog tilbage, og han havde sin ven liggende som lig på ladet i Land Roveren. Og det havde han, fordi da de kommer ned og skal bade, så er der en, der langt ude ikke kan klare det længere, han råber om hjælp. Og en af missionærerne, han kaster sig lynhurtigt i. Og så var der en del sådan klipper rundt omkring i området. Og han kommer derud og får fat i ham, og han er klar over, jeg kan ikke få ham ind til kysten. Jeg må ham hen til klippen. Han får ham op på klippen. Men der er hans kraft brudt. Ham, der hjælper ham derop. Og der tager havet ham. Og det forfærdelige, hans ven kan se derude, nu forsvinder han i bølgerne. De fik fat i ham, men han var død. Sådan er Gud. Sådan er Gud. Det forstår vi ikke altid.
Det forstod hans kone og tre børn heller ikke altid. De fik ham hjem op i Norge i en by, lille by Møg. Der ligger han begravet, og der stod kone og tre små. Sådan er Gud. Vi forstår ikke Gud, min ven. Han glemte at bede. Nej. Men Guds førelse med os forstår vi ikke altid. Men jeg tænker på ham, som kom op på klippen. Og så kom de jo sejlende ud til ham, og så kom han i båden. Så kom han ind. Og så tænker jeg, jeg tror han indimellem. Det kan jeg ikke forestille mig andet. Tænker, jeg lever, fordi der var en, der døde for mig. Jeg håber også sådan, du gør det en gang imellem. Du lever, min ven, fordi en døde i dit sted. Sådan er Gud. Sådan er han. Han har købt dig til sig selv med sit blod. Er det ikke forunderligt? Og når det går op for dit hjerte, så bliver det så levende for dig, at det er så rigt at ligge hos Jesus og tække. Ej, vil jeg bytte. Gud, i din hytte, tiggerens plads, bort fra det sæde, stolte, beklæde, højt i palads. Gud, i din hytte, den plads vil jeg ikke bytte, for dem, der sidder stolt i palads. Hvorfor? For det er rigtigt, hvor, at som brorsen taler om, at det er rigdom at tække hos Jesus. Og der tror jeg, at det ved jeg, for han skriver det selv, at han tænker på synderinden i Simons hus. Og der tænker jeg også på Wisløf, Karl Frederik Wisløf, som var en Gud Herrens tjener. Han elskede den tekst. Og det gjorde han, for da hans mor var ude ved grænsen, der lå hun og bad det. Og der kom det ind i hans hjerte. Det er nok. Det er nok at være en tigger hos Jesus. Helt nok. Det er jo det helt, helt forunderlige. At være en noget tigger. Og det er det lys, jeg også ser de ord, at han ønskede kun at spise sig mæt fra de smuler. Jeg kender et nådebord, hvor smulerne er så rige, så det er det eneste, der kan mætte min sjæl. Det eneste. Og det løfter mit blik frem mod evighedens herlige dag, hvor vi skal få lov til at samles. Som de fortabte syndere, vi er. De hjælpeløse, vi er. Og evigt være i nådens overstrømmende rigdom, gennemtrængt af den guddommelige fred og lysende af Jesu herlighed, som er skænket os. Det er det, der minder os. Det er det, der drager os imod. Og derfor har Jesus fortalt denne beretning. Du skal ikke fortabes. For således elskede Gud verden. At enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes. Men have evigt liv i ham. Amen. Lov, pris og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd, du som var og er og bliver,
En sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Vi priser dig, at vi må sige det til dig. Til dig, jeg håber ene. Jeg tror på dig. O, bliv hos mig. Miskundelig. Alt med dit ord, det rene. Jesus, tak for nådens ord. Tak for, at det igen og igen tænder evighedens håb. Håbet og fortrøstningen og forvisningen til det uforskyldte. Til det at være frelst af noget. Til det evigt at skulle være sammen med dig. Du dyrebare, elskede, højlovede, frelser, herre og konge. Vi priser dit navn og tilbeder dig. Og så takker vi dig, Jesus, at vi får lov til at gøre det sammen med andre. Og der beder vi dig for vores venner i Konso. Vi takker dig for de mange små menigheder. Takker dig for dem, som har en hunger efter dit ord, og læser det igen og igen. Og det er så nyt og så velsignet for dem. Herre, kom og åbenbar dig ved den hellige ånd. Vi lægger også Behanu kunne se i dine stærke og mægtige hænder. Beder dig også om, at du vil være nær i Bansko. Giv dem kraft, giv dem ånd, giv dem liv. Herre, tak for deres forbøn, også for denne menighed. Vi er omsluttet både fra Afrika og fra Bulgarien og mange steder. Og der vil vi også takke dig for dem, der beder for os, og som er med os og lytter til disse gudstjenester. Herre, vi overgiver disse kære venner til dig. Velsign dem. Se os til dem, der er syge og svagelige. Herre, du må komme til os, for vi magter ikke livet uden dig. Men med dig bliver alt godt, og det vil vi love og takke dig for. Og så vil vi takke dig for, at du også har givet os et så velsignet land at bo i. Og der beder vi dig sådan om, at mange må blive frelst iblandt os. Herre, det er så tungt at tænke. Før os, Jesus, tilbage. Ind i ordets rigdomme, ind i sandheden, ind i virkeligheden. Den evige virkelighed. Og lad det blive til frelse. Det er vores bøn. Og du kender også os. Vi har venner og vi har bekendte, som ikke kender dig. Og vi beder dig om, at vi må få lov at aflægge et vidnesbyrd om dig. Et ord, der kan føre dem til frelse, Herre, det er vores bøn. Vi beder også for vores skoler, vi beder for vores friskoler. Kom du til dem i din nåde. Kom også til bibelskolerne, vi beder for LMH, og beder for Børkopper, for skolen ved Geneserets Sø, og også andre steder, Herre. Vi beder om, at dit ord må brændes ind i hjertets sind til tro og liv og tjeneste ved din ånd. Og så beder vi om, at du vil give love i overensstemmelse med dit ord. Og der beder vi om, at du vil lære os Guds frygt. Hellig frygt for dig. Og så beder vi om, at du vil velsigne vores dronning Margrethe den anden, prins Henrik og hele det kongelige hus. Vi beder dig for vores venner på missionsmarken. Herre Jesus, se til dem. Vi beder for Samuel, for Catherine, for familien Kryger. Kom du og brug dem i tjenesten for dig. Og vi beder også, Herre Jesus, om, at du vil kende den enkelte sjæl. Bed om, at der ikke må være en eneste iblandt os, der går fortabt. Ikke en. Og vi takker dig også for de børn, der er med her i dag. Og beder om, at du rigt vil velsigne dem i din nåde.
Og så takker vi dig for, at vi må bede om din genkomst. Kom, Jesus. Kom snart. Og skal det ske, at vi skal herfra, før du kommer, så beder vi om, at du vil komme. Ja, det ved vi, Jesus. Du vil. Og bære hver fattig synder, der tror på dig, hjem til dig. På armen. I Jesu navn. Amen. Lad os stille os ind under Herrens velsignelse. Må så vor Herres Jesu Kristi nåde, Gud vor Faders kærlighed og Hellig Åndens samfund være og blive med os alle. Amen.